venstre fløj. Altså modsat. Lige modsat her, og så etagen over. Okay. Der er det tidligere murrum? Nej, det er tidligere Frederiksholmskanal. Frederiksholmskanal, ja, okay. Præcis, ja. Okay. Og der skal vi holde et arrangement, som kommer til at være måske 2 dage, en aften, som er sammen med en kunstnergruppe, som hedder Nykit, som har arbejdet med at lave en 1-til-1 undersøgelse, kalder de det. Hvor de har taget nogle historiske elementer og prøvet at genopsætte dem. Altså, hvad mener du? Det er lidt abstrakt. Ja. Men for eksempel så har de lavet en så har de placeret i en fransk forfattersalon, og så har de prøvet at restage den her læsesalon. Ja. Og lavet det lidt som sådan en event, og også arbejdet med, at halvdelen skal være fact, og den anden halvdel skal være fiktion på en måde. Altså det, man ikke kan finde i bøgerne, det skal man fantasere sig lidt frem til. Det bliver man nødt til. Ja. Og vi tænker faktisk på, fordi at hele det her projekt, det kommer også til at handle rigtig meget om, hvordan vi finder ud af tingene, hvordan hele vores proces og research osv. er. Så må vi godt få lov til at optage den her samtale. Vi ved ikke, vi skal ikke bruge den udstillingen til noget. Men det må I godt, men... Ja. Det må jeg godt, men jeg kan jo ikke sige noget selv så meget. Det er jo derfor, jeg har sendt jer de her links. Ja. Altså, jeg har været med til at lave jubilæumsværket, men den periode, jeg har beskæftiget mig med, det var fra midten af 50'erne til cirka 25 år, så det må have været 80, ikke? Ja. Og der er kvinderne jo for længst ligesom startet og i gang, og Kirsten Justesen laver nogle af de første sådan feministiske værker. Ja. Mens hun går på skolen, ikke? Så derfor, hvad der angår, hvis I er interesseret i tegneskole eller modelskolen, så ligger det lidt uden for min viden. Fordi det er tidligere. Ja. Men vi er sådan set interesseret i det hele. Vi er lidt, vi er hovedsageligt interesseret i, hvordan tegneskolen, fordi at det er de lokaler, det kommer til at foregå i. Men det skal jo også trække tråde længere i historien. Hvis du har noget... det startede vel nede i Amaliegade, så vidt jeg ved. Ja. Og så først senere kom det sådan, da ligesom kvinderne officielt fik adgang til akademiet, så kom det her til. Og det må være der omkring, hvor jeres lokaler er, at det var. Ja. Det var i hvert fald i den fløj, om det så var den ende eller den anden ende, det ved jeg ikke præcis. Men det var i hvert fald meget tæt på, hvor vi så er nu. Og hvornår er det så blevet... Ja, det kan jeg ikke engang huske. Jeg ved ikke, om jeg har læst i de der ting, jeg sendte. Jeg kan ikke engang huske, hvornår de så får lige adgang til skolerne som sådan. Men det startede et eller andet, der startede i slutningen af 80'erne med den anden skole på Amaliegade. Så rykkede det her af 1908. Ja. Og så det er derfor, man siger, at der hvor kvinderne kommer ind på akademiet. Ja. Men de var jo stadigvæk faktisk isoleret i gåseøjne. Ja. Fordi de fik lov til at gå derop, men de blev ikke rigtig... jeg ved ikke, men det virker ikke som om muligvis han kunne gå til de kunsthistoriske foredrag og sådan noget. Men de har sikkert ikke fået lov til at komme ind på professorskolerne, malerskolen eller billedhuggerskolen. Og hvornår de gør det må jeg nok, det ved jeg ikke. 24 var det faktisk. 24? Ja, så det er lang tid. De er isoleret. Okay, så kan du... Jeg kunne jo selvfølgelig have skrabet det op. Ja, men det er jo også... Det er lidt lige meget, hvorfor vi er meget interesseret i den information, som du er interesseret dig for. Ja, nu er det jo et stykke tid siden, vi lavede bogen. Ja. Og det var jo selvfølgelig ikke mit hovedtema, da jeg skrev. Så jeg er ikke nogen sådan på nogen måde ekspert eller særlig viden om kvinder på akademiet. Det er jeg slet ikke. Jeg tror, at Patrick, I henvendte jer til Patrick, og så fordi jeg trods alt har været med til at lave jubilæumsværket, har så givet det videre til mig. Og jeg tænkte, vi kunne ligesom holde et møde, og så
kunne jeg altså høre, hvad præcis I gerne ville. Ja. Altså det vi præcis gerne vil, det er at få lidt mere information omkring tegneskolen, som har ligget deroppe. Ja. Og omkring Blomsterskolen. Ja. Som åbenbart også, det har vi hørt lidt om. Der er et eller andet med Blomsterskolen. Ja, fordi det står der heller ikke noget om i jubilæumsbogen faktisk. Nej. Men det er der nogen, der har fortalt, at der også var en afdeling, som hed Blomstermalerskolen. Okay. Kvinderne kom og... Hvornår var det? Blomster. Det må være sådan lidt samtidigt. Okay, fordi der kommer jo så, der bliver jo lavet en væveskole på et tidspunkt i 20'erne med en kvindelig leder. Okay. Men det, altså... jeg har ikke hørt om Blomsterskolen. Hvem har I hørt det fra? Jeg tror faktisk, at det er en af professorerne, som har fortalt os om det. Okay. Ja. Ham fra Grafisk, ham du har snakket med. Ja. Okay, Finnauer? Ja, han snakkede om det. Nå, okay, kan man lige spørge. Ja. Men altså, der er jo, altså det skulle, hvis det er samtidig, så skulle hende der Dorte Aagesen, der har skrevet om den periode, så skulle hun jo nok have gravet det frem, medmindre det sådan var... Ja, det ved jeg ikke. Det kender jeg ikke. Ja. Men altså, som sagt, Dorte Aagesen, tror jeg nok, skriver om den der væveskole. Ja. Og hvad hun hedder. Jeg tror, hun hedder Anna Koosmann Mor, men jeg er ikke sikker. Men der er billeder af hende i hendes afsnit. Men jeg ved ikke rigtigt. Fordi der blev også lavet den udsendelse, der hedder Kærlig Hilsen. Og hvor Jytte Rex skriver om Karen Bliksen. Og der kan man se også, at, ligesom, at på den plan der, det virker som om, det er derovre i sidefløjen. Men jeg kan ikke rigtig huske, at jeg nogensinde har stødt på nogle egentlige beskrivelser om, hvordan det var. Altså hverken kvinder selv, eller af nogle andre udefra, der beskriver det. Jeg kan godt prøve at kigge lidt nærmere. Altså, Akademiets arkiv, det er nede på Rigsarkivet. Og det er nemt tilgængeligt. Man kan bare bestille det, men det er jo svært nødvendigvis at finde ud af, hvor man skal lede. Og jeg kan ikke rigtig huske, om der er specifikt noget om tegnskolen. Men det kan jeg undersøge. Det må være rigtigt. Fordi det kan man, de ligger på nettet. Ja. Så der kan jeg lige prøve at stå op. Jeg kan også prøve at kigge i beretningerne. Men jeg har jo ikke enormt meget tid til sådan ligesom at lave større research-projekt for jer. Det er klart, man vil være taknemmelig for. Okay. Ja. Måske skulle I prøve at kontakte Dorte Aagesen. Ja, det kan være. Hun er på Kunstmuseet. Okay, på Statens. Ja. Og hun arbejder med den periode, både dansk kunst og internationalt. Altså, men det kunne jo være, at hun havde stødt på noget, som hun så bare ikke har taget med i det, hun skrev. Men hun var ret interesseret i ligesom kvindeperspektivet. Så prøv at sende hende en mail. Det vil vi gøre. Og sige, at det er mig, der har henvist. Ja. Det kunne godt tænkes. Og så ved jeg ikke rigtig ellers, hvem der ved noget. Den der bog, som blev lavet af de 2 studerende, Jubil 96, eller hvad det nu hedder. Står der noget om gamle dage i den, eller er det mere sådan? Jeg har faktisk ikke kigget sådan. Nej, okay. Jeg tror mere, det var sådan en debatbog. Ja. Men man kunne måske lige kigge i den. Ja. Men ellers må jeg jo så spørge mine kolleger her i huset, og ellers... jeg synes, det er super, hvis der kommer fokus på det. Og måske kan vi også ligesom finde noget, der ikke... Ja. Altså, vi er jo ikke engang helt sikre på, om deres afdeling har ligget der, hvor den ligger nu. Men det er jo lidt der, hvor vi tænker, at den der fantasidel gerne må komme ind over det. Ja. Men jeg mener helt bestemt, at det var deroppe, på den etage i den ende. Ja. Men om det så var den anden ende eller jeres ende, det ved jeg ikke rigtigt. Nej.
Men I ud mod jorden, ikke? Ja, hvis I, altså hvordan finder du ud af sådan nogle ting, når du for eksempel skriver jubilæumsudgaven? Hvor har du... Jamen, jeg var netop meget i Rigsarkivet. Okay. Og ja, ellers var det jo selvfølgelig, hvad der var af publiceret litteratur. Jeg havde også kontakt med elever fra den tid, som skrev ligesom beretninger, og så avisartikler og sådan noget forskelligt. Så du har altså med elever beretninger? Altså jeg skrev jeg lavede sådan en ud fra Weibers kunstnerleksikon, hvor jeg ligesom kunne finde nogle kunstnere, der havde været der i den periode. Dem skrev jeg så til at spurgte, om de ville hjælpe mig med at fortælle lidt om, hvordan det var. Det var så mit eget initiativ. Men ellers er det jo noget med at gennemgå, hvad der er sådan forskellige kilder, altså af Rigsarkivet, hvad der har været, altså årsberetninger og ting og sager, og skrifter fra akademiet og sådan noget. Og supplere med, jeg læste en del aviser også, for ligesom at få en udefra kommende opfattelse af, hvordan tingene hang sammen herinde, eller hvordan tingene virkede. Altså, når du for eksempel har lavet årsbog eller jubilæumsudgaven, hvordan finder du ud af, hvad du synes er relevant at skrive om og undersøge mere? Altså, jeg skulle skrive om 25 år, og jeg havde selvfølgelig begrænset antal sider, så den vinkel, jeg valgte, det var at se akademiet udefra. Altså, hvis man jo ikke kendte akademiet. Anne Lundby Sørensen, der skrev om den efterfølgende periode, hun tog et indefra blik og beskrev det ligesom ud fra professorer og elevers synspunkter, og hvad der ligesom var vigtigt for dem. Jeg prøvede ligesom mere, dels hvordan skolen forholdt sig med den traditionelle kunst og den traditionelle undervisningsmetode i forhold til det sådan ret avantgardistiske kunstliv, der foregik fra 60'erne, begyndelsen af 60'erne allerede, og se det i relation til det, men også se det i relation til, hvad samfundet egentlig forventede af kunstnerne, og hvad kunstnerne selv gerne ville i samfundet. Altså, Mur og rum er jo blandt andet en efterfølge af det, at man vil ligesom have udsmykningskunst. Man vil være til nytte i samfundet, og ikke bare lave kunst for museer eller private hjem. Så det var jeg prøver ligesom at se på forskellige facetter af det. Altså undervisningen, hvordan det forholdt sig til, tidligere undervisningssystemer og sådan det nye, der skete, hvordan eleverne ligesom måske tog op nogle af de her, lidt mere eksperimenterende udtryksmåder. Og så havde vi besluttet, at man kunne lave sådan nogle små, kortere, ligesom indskudte tekster, der kunne handle om noget meget konkret. Og der skrev jeg blandt andet om modeller. Fordi de jo stadigvæk på det tidspunkt det var virkelig modelstudier, tegn efter model. Det brugte de rigtig meget tid på. Ikke? Så, ja. Altså det er så i perioden, du havde hvad for en periode? Fra 54, og så må det blive til cirka 74 faktisk. Ja. Jeg tænker altså, hvis I har et eller andet. Ja, det var simpelthen. Ja. Og der kom jo sådan begyndte feminisme ind. Det var så bare lidt sjovt, men det er så kvinderne, ikke? Nogle af dem er meget modstandere af, ligesom at de skal sådan gå og tegne andre kvinder, som skal tjene nogle små beløb på at stille sig til skue og så videre. Så man får sådan nogle brydninger, der kan mærkes udefra, der også gør sig selv på akademiet, men akademiet det var ikke dem, der førte an i sådan det nye. Hvem var det så? Det var blandt andet ekskolen. Okay. Og så Fluxuskunstnerne. Men ekskolen er egentlig også noget, der er udsprunget fra akademiet, ikke? Overhovedet ikke. Det blev lavet totalt i modsætning til akademiet. Okay. Det er Kirkeby og Bjørn Nørgaard. Men var det ikke elever herfra, som så har lavet noget ved siden af? Nej, det var de frie studieskoler i 1800-tallets slutning.
Okay. Der var det. Det var jo også sådan en protest. Ja. Den frie udstilling og Sartmanns skole og sådan noget. Det var netop elever herfra med den eksperimenterede kunstskole. Det var Poul Dernes sammen med Troels Andersen. Og så kom vi af Kirkeby og Bjørn Nørgaard og forskellige andre. Der var ikke nogen kvinder. Der var nogle kvinder med. I ekskolen? Ja, men de er blevet sådan, hvad skal man sige, overset. Mange af dem blev ikke så meget, altså mange af dem blev ikke ved med ligesom at arbejde med kunst. Ja. Så nej, der var nogle kvinder med, men de er ikke blevet kendte. Altså vi synes, det her modeltegning er super interessant, fordi det har jo faktisk også været en stor sådan, begrundelse, hvorfor kvinderne i de første år ikke må være en del af undervisningen, fordi de skulle kigge på, eller de skulle have krokitegning sammen med mænd, og det skulle de ikke. Så har vi hørt lidt om, at kvinderne i stedet for, altså på tegneskolen, i stedet for at have sådan nogle rigtige modeller, så fik de sådan nogle mannequin-dukker. Okay. Hvor der er vist stadig en mannequin-dukke af den, som Finn har, som er blevet renoveret. Og det, som er sådan lidt specielt ved de dukker, er, at de kunne laves om i køn. Så man kunne skrue sådan bryster på og sådan noget. Ja. Nå, det vidste jeg ikke. Ja. Men der er vist skrevet en der er en, jeg kan ikke huske, hvem det er. Nej, okay. Men så senere, altså det er jo, jeg ved ikke, hvornår undervisning i modelstudiet, det holdt vel op omkring der slutningen af 70'erne. Okay. Men så ved jeg, at Peter Carlsen har været inde her for efterhånden 5-6 år siden, fordi så var der nogle af de studerende på en af skolerne, jeg kan ikke huske hvilken. Ja. Jeg har faktisk haft sådan noget her. Okay. Ja, okay. Det var en kinesisk kunstner, som kom og gav os helt traditionelle tegneundervisning. Så der har været noget, men det har ikke været fast krav. Nej, det er ikke ret fast krav overhovedet. Ja. Men vil du fortælle om, hvordan det har været i den periode, du har undersøgt med krokitegning og modeller? Jamen, så skal jeg lige sådan, hvad hedder det, men det var, altså, det fortsatte meget traditionelt på den måde, man hyrer nogle modeller, og så tegnede man efter det, og der var vel nogle af lærerne, der så kom hen og rettede, eller gav kommentarer til tegninger. Man malede også efter model. Jeg tror, det er en Niels Guttormsen maleri, jeg har med i bogen, som er et modelmaleri. Jeg ved ikke, hvordan det var, fordi jeg er jo ikke kunstner, jeg ved ikke. Det var en del af uddannelsen, og de skulle ligesom igennem det. Men der var jo ikke rigtig mange, der sådan kom til at bruge det. Ja, den figurative kunst var vel ikke så meget sådan inde på det tidspunkt. Altså man begyndte jo så for eksempel at lave happenings og performance og sådan nogle ting, i stedet for Kirsten Justesen, hun lavede fotografi af sin egen krop og så videre, men det var noget andet end at male figurbilleder. Ja. Og ikke så mange. Palle Nielsen selvfølgelig, ikke? Og den studerende på skolen var vel også til dels. Men ellers var det jo mere abstrakt kunst. Altså, der var Richard Mortensen og Robert Jacobsen og Egil Jacobsen. Så jeg ved ikke, jeg tror ikke, at det havde nogen interesse specielt. Jeg tænker, når man laver sådan en jubilæumsudgave, eller når man vil formidle sådan en stor historisk periode, tænker man i sådan noget, nu skal vi også tage et feministisk syn på det, eller vi skal lige sådan, fordi det er jo noget, som er meget op også nu, at man skal begynde at prøve. Altså i hvert fald så, det blev lavet på den måde, at det blev lavet i 3 bind. De første bind, det handler om 200 års historie. Og det valgte man at gøre, altså meget kortere kapitler, fordi, eller ikke kortere kapitler, men altså de skulle skrive om 50 år. Og det er fordi, der tidligere udkom nogle historiske beskrivelser. Ikke? Men der var aldrig blevet lavet noget om de sidste 50 år. Så det fik så et helt bind for sig selv. Og så skulle der så være et ekstra bind, som er sådan mere håndbog, med lister over alle professorer og medlemmer og
akademiet, hvem der har fået medaljer og alt sådan noget. Men for forfatterne, vi faktisk, altså efter at forfatterne ligesom var udpeget, og de havde sagt ja, så begyndte vi at holde nogle forfattermøder. For ligesom at snakke sammen om, hvad vi skulle have med. Og jeg kan huske, at det blev sagt, at det er vigtigt at få kvindeperspektivet med. Men det var jo så op til den enkelte og ligesom lægge mere vægt på det, eller mindre vægt på det. Jeg kan ikke huske, om Anne Lundby specielt har overhovedet beskæftiget sig med det. For eksempel i sit afsnit om de sidste 25 år. Og jeg gør heller ikke så meget ud af det. Men der i starten, hvor det ligesom kommer ind, der er så Dorte Aagesen. Og Peter Nørgaard Larsen skriver om Amerika. Ja. Og hvorfor har du ikke gjort så meget? Fordi der var så meget af det, der også skulle nås. Ja. Vil jeg sige, men selvfølgelig, det kan man jo godt kritiseres for, at det måske var for lidt. Det ved jeg ikke noget om, jeg har ikke. Nej, men altså, det kunne selvfølgelig. Ja, men jeg tænker bare om, altså fordi at tage det her feministiske perspektiv også et valg, det behøver ikke at være, fordi det er relevant for den tid lige præcist. Eller det har jo sikkert altid været relevant, men jeg ved, at man jo nok. Man kan jo tænke nu, at med sådan tilbageblik i vores historieskrivning, er det blevet overset meget. Ja, så derfor vil vi gerne tage det mere op nu og fokusere mere på det andet. Ja. Synes du, at det er noget, man skal gøre? Eller? Jamen, jeg synes, det er udmærket. Ja. Jeg synes, det er helt fint. Men så bliver det, altså så skulle man jo nok skrive den hele, eller i hvert fald de sidste 125 års historie, altså om, og så se det ud fra et familie, og se det ud fra kvinders egne synspunkter, ikke? Altså, jeg mener ikke, at kvinder selv skulle ligesom tages til indtægt for, hvad de mener om akademiet, men at ligesom at formidle, hvordan situationen har været for kvinderne, set ud fra kvindernes synspunkt. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Det synes jeg sagtens, man kunne. Men det var ikke vores ligesom, tanke med bogværket på den måde, men vi snakkede om det. Så jeg tror ikke, at nu ved jeg ikke, nu var det ikke mig, der satte det i gang, det var jo Akademirådet, der satte hele sådan projektet i gang, og det var Karen Sale, jo en kvinde, arkitekt. Men jeg tror ikke, at vi ville have fået sådan den helt store sådan mulighed om opbakning og penge og så videre, hvis vi havde lavet en feministisk udelukkende set fra kvinders synspunkt. Det tror jeg ikke. Det kostede rigtig mange penge, og hun var rigtig god til at skaffe den. Men Else Marie Bugdal, som var rektor på det tidspunkt, hun gik jo meget også op i det og så videre, men hun var god til at fundraise. Det siger man. Så det har været kørt. Jeg vil sige, at de 2 redaktører var så også kvinder. Ja. Så det er da bestemt præget af kvinder, men altså decideret feministisk, det er det ikke. Men vi har jo også fået sådan en lang liste af bøger, vi kan kigge på. Så kan jeg prøve at se, om der er noget mere specifikt. Jeg er ikke rigtig stødt på det. Jeg kiggede også, der er en litteraturliste bag i bind 3. Ja. Jeg kunne ikke lige finde noget. Men hvis I prøver at undersøge lidt det der med blomstermaleriet, så prøver jeg at kigge i beretningerne og se, om jeg sådan, uden at gå på Rigsarkivet, kan finde ud af noget mere. Fordi det er altså et ret stort arbejde. Og det tror jeg heller ikke, min chef ville synes var helt oplagt at bruge tid for jer. Ikke altså, men altså, jeg skal jo bruge min tid for ham. Så. Det der med omvisninger, I stadigvæk, altså er det noget, I har højt på tapetet? Fordi det er jo ikke noget, vi gør. Vi har haft nogle kulturnetter, hvor vi har, nogle af kunsthistorikerne har vist rundt op i Kuppelsalen. Ja. Men vi har aldrig vist rundt på skolerne. Nej, okay. Det var bare men kender I Henrik Biel? Ja. Okay, kan han ikke lave en for jer? Jo, for 2.500.
Vil han ikke? Nej, kan I ikke få Mikkel? Jo, vi har Altså- tænkt over det. Ja, men jeg kontaktede den på den måde, eller det var fordi, at jeg har været op i festsalen en gang, Ja. og så kom, jeg kan ikke huske, hvad han Patrick, ja, Okay. og fortalte noget, og Okay. han fortalte nemlig, altså jeg kan huske, at han læste op fra en beretning, som skete deroppe, som jeg synes var rigtig smukt, fordi det var sådan lidt sådan den her, også lidt sådan personlig beretning. Jamen, du kan da godt spørge ham igen, men altså, han vil nok sige nej tak til at sige noget om kvinder på akademiet. Fordi han har beskæftiget sig med bøger og Appelgaards bogsamling og så videre, så jeg tror ikke, det sagde han til mig, at det vidste han ikke rigtig noget om. Nej. Men derfor kan jeg jo godt svare. Men altså ingen af os kender skolerne rigtigt. Nej. Altså jeg har været på nogle rundgange og så videre, men jeg kan ikke sådan vise rundt. Men altså, I må, ellers, hvad med Mikkel Bog? Kan han ikke vise rundt? Jo. Han er jo kunsthistoriker også. Han må jo også have sat sig ind i det. Det er rigtigt. Og han kender vel alle lokalerne ud og ind og sådan. Ja, det finder vi ud af. Altså, jeg synes, Det var også fordi vi tænker, at det kunne være sejt at invitere nogen, som er ude fra akademiet, for at vise os rundt i akademiet. Ja, okay. Ja, vi har for eksempel snakket med Peter, som er nattevagt her på skolen, og vi håbede rigtig meget, at han ville tage os med på en rundvisning, når han lukker hele skolen. Og desværre han har sagt nej, fordi han siger, at han går i steder, hvor vi må ikke komme ind uhoveligt. Så det er lidt som, at hver gang vi får en rundvisning fra dem, der arbejder på skolen, det viser os kun de ting, som vi skal se. Men der er bare så mange alt mulige steder, som vi har aldrig hørt om, eller blive opmærksom på. Så vi tænker lidt, at det kunne være sejt, at tage det fra lidt forskellige vinkler. Ja, okay. Det er altså, det her projekt, som vi laver, det handler jo også om at prøve at samle information. Altså det er også et ret stort research-projekt på en måde, ikke? Og det er også sådan... Hvad med at tale med Jesper i Bugdal? Ja, det kunne vi da godt. Det er faktisk en rigtig god idé. Ja. Det gør vi. Ja, det gør vi da. Fordi hun kan jo bidrage med meget omkring skolerne, som vi jo ikke kender til så meget. Ja. Vi er jo biblioteket og har været skolernes bibliotek, men det er jo en anden tid nu. Ja, klart. Ja. Jeg lige stille et sidste spørgsmål. Altså, jeg har måske lige spurgt om det før, men hvordan, fordi for os, så er det sådan ret nyt at prøve at finde altså hele den her research-projekt, eller på sådan i gang, eller sådan, hvordan sætter man det i gang? Hvordan gør du, hvis du har et tema, som du synes er spændende, sikkert ud af personlig grund, eller et eller andet, og så, hvordan går man i gang? Fordi jeg jo sådan er meget, tekst-minded. Ja. Det var vores uddannelse jo selvfølgelig også til høj grad, ikke? Kunsthistorie, der læser man rigtig mange bøger. Så jeg vil altid begynde med at, ligesom at se litteratur om det område. Og så ligesom begynde at læse, og så, altså jeg er meget flittig læser af fodnoter, fordi der kan man få alle mulige interessante tips til ting, som måske er en kedelig bog, man læser, men man skal få tip til et eller andet. Og sådan, det er som regel, i øjeblikket arbejder jeg på at finde ud af, hvordan de første fotografier kom til biblioteket. Og det er jo så meget, der har jeg måttet gå på Rigsarkivet rigtig meget. Og så er der rigtig få kilder, sådan trykte kilder, men så har jeg tænkt, må ikke kunstnerne have skrevet til hinanden, altså om fotografierne. De rejste jo meget til Rom, for eksempel. De første fotografier viser det så, at de blev købt i Venedig af Marstrand, da han var dernede. Og altså man ved, man har et regnskab i akademiets regnskaber, der står, at man har modtaget sådan og sådan til den og den pris, købt af Marstrand, som var direktør på det tidspunkt. Men altså netop så vil jeg ligesom prøve, altså det er en form for detektivarbejde på en måde, ikke? Fordi så må man ligesom sådan tænke, jamen hvem var Marstrand i Venedig sammen med? Det var han så blandt andet med Bissen, der var billedbog på. Og så havde de kontakt med en, der hed Bertusch, eller sådan noget lignende. Og det viser sig i virkeligheden, at det nok er lidt af en tilfældighed,
at de bliver købt i Venedig, men det er en tilfældighed på den måde, at masteren og bissen kommer i kontakt med ham der, som er dansk, som arbejder sammen med en runolog her i København, altså en, der har forsket i runer. Og han havde sendt ham nogle fotografier, og det er sådan de samme firma, som Marstrand køber af. Så det er sådan lidt... Mens i Rom på det tidspunkt var der allerede etablerede fotografer, der var begyndt at se det. Det var i 54. Men altså, jeg har ikke kunnet finde ud af... Altså, da jeg stillede mig det spørgsmål, alle de danske kunstnere på det tidspunkt rejste til Rom. Hvorfor har de ikke selv købt fotografier i Rom, når det vides, at altså, der er lavet meget forskning, der er folk, der har skrevet om, hvilke fotografer, der var aktive, og hvilke fotografier de havde taget, og så videre. Så det var sådan et spørgsmål, jeg stillede mig, og så begyndte jeg så ligesom at prøve at eftersøge det. Det er sådan lidt, altså hvis man taler om den type forskning, så er det sådan, altså grundforskning, så er det sådan meget detektivarbejde, og arkiver og ting og sager. Men der er jo også forskning, der er mere teoretisk. Så, Men tænker, altså, at kommer der også lidt fantasi i det? Eller skal det være fact, det hele? Eller? Ja, man skal i hvert fald bruge fantasi for ligesom at finde ud af, hvordan man kan komme til at finde ud af nogle facts. Nu er det så, altså, så er det så, det jeg kommer til at skrive, det er en case study, altså det vil sige, som simpelthen handler om at lægge nogle facts frem. Men alligevel vil jeg jo nok gøre mig nogle overvejelser over, for eksempel også, hvorfor var fotografierne lige pludselig interessante? Hvad var det, der gjorde, at... Og hvordan blev de så brugt, når man fik dem op på akademiet? Og så koblede det til nogle, hvad skal man sige, lige nu er jeg ved at undersøge, Roland Barthes har skrevet en bog, der hedder Camera Lucida, som faktisk er et tegneinstrument, som blev, altså, hvad skal man sige, kendt omkring 1807 eller sådan noget. Og Eckersberg har jeg ikke kunne finde konkret endnu, at han brugte det, men han var meget interesseret i tegneapparater. Og det er sådan en prisme, man stiller op, som så gør, at hvis du sidder her for mig, så kommer dit, hvad skal man sige, der kommer ligesom et billede af dig her, og så tegner man det. Og så historien, koblingen til fotografiet er så, at Fox Talbot, som var en tidlig engelsk fotograf, han var sammen med, altså han prøvede det her apparat og synes, det var utilfredsstillende. Så han gik i gang med at prøve på at få, hvad kan man sige, lysets egen, hvad skal man sige, altså lyset selv kunne afsætte sig på papir. Altså, ja, pencil of nature kalder han det. Så det der, altså jeg vil nok begynde at, gøre mig nogle overvejelser og skrive op også, hvad der er koblingen mellem, eller hvad skal man sige, den, på akademiet, interessen for tegneapparater og den form for tegning, som så i virkeligheden måske peger hen i retning af fotografiet, og jeg ved, de var meget interessante. De skriver så i deres breve en del om fotografiet, men de skriver ikke så meget offentligt. Så på den måde. Og det er jo så mere, hvad skal man sige, det er jo så, bliver jo så mere en vurdering og en fortolkning og en analyse. Det er jo ikke facts, fordi jeg har ikke rigtig fundet nogen facts på det. De siger ikke konkret, hvordan de bruger det. Så et fact, det vil være, hvis der var en anden, der havde skrevet det før. Nej, en fact ville være, hvis... Altså, fact er, at der i regnskabsbogen, men selvfølgelig kan man også sætte spørgsmålstegn ved det, men i regnskabsbogen for 54 står der, at man modtager så mange fotografier fra Venedig, indkøbt af Marstrand. Altså, selvfølgelig kunne man måske forestille sig, altså, men det gør de fleste historikere ikke, at man vil tage det som en fact. Det er kilde. Men kunsthistorien bliver jo også hele tiden skrevet om, og der bliver jo kommet altså nye kilder, der siger, at de gamle kilder måske ikke er helt korrekte, og så videre, så videre. Det er en evig historie. Når du skriver en tekst som kunsthistoriker, hvordan altså, kan man mærke, at det er en Lise Fuchs tekst, eller altså...
Det ved jeg ikke. Nogle gange så skriver jeg sådan lidt mere, altså personligt, med jeg. Men ellers er det nok mere sådan, ikke objektivt, men måske ikke så subjektivt heller. Det kommer lidt an på, hvad det er, jeg skriver. Selvfølgelig. Så. Ja, der må I læse, hvad jeg skriver, så sige, der er noget særligt. Det ved jeg ikke. Men det, er sådan, det veksler lidt. Det kommer an på, hvad det er, det handler om. Ja. Har du et eksempel? Du har skrevet, hvad du synes. Jeg har et eksempel, hvor jeg ikke sådan skriver, hvad jeg... Jo, altså, det hele handler om, hvad jeg sådan måske nok mener, men jeg tager et personligt... altså, jeg starter med og ligesom... hvordan jeg skal forestille mig emnet. Det har jeg gjort i en tekst relativt nylig i et katalog om Richard Winther. Det var jo... Det hedder Richard Revival. Og det er et år gammelt. Jeg fik et meget sent... Jeg blev spurgt meget sent i forløbet, fordi det var ikke Mikkel Bog, der skulle have skrevet, men han var sygemeldt. Så jeg fik til opgave at skrive en 5 sider kurserende tekst om Richard Winther og, hvad skal jeg sige, linjen 2 og så nogle efterfølgere. Og siden den eksplicit godt måtte være kurserende, det vil sige sådan lidt mere, altså ekstremt videnskabelig, så begyndte jeg ligesom, jeg begyndte at lave et diagram, og det er så med. Og det fik jeg så af nogle af de meget yngre kritiske kunsthistorikere. Der var en, der anmeldte. Jeg fik så meget skvæk. Men jeg måtte jo så fortælle ham, hvad vilkårene var. Jeg havde ikke, som de andre forfattere, haft 1,5 år til at skrive på det, og det var jo meningen, at det skulle være 5 siders kurserende tekst, og så videre, ikke? Men jeg fik skvæk, fordi det var ikke videnskabeligt nok. Sådan kan det gå. Men var du selv glad for den? Ja, jeg var meget tilfreds. Og nogen, altså jeg har mødt nogle andre kunsthistorikere, som synes, det var god. Men altså det er en, der er ved at lave Ph.D. nu, og han skal selvfølgelig ligesom virkelig være på dupperne, fordi de kræver meget videnskabelighed på universitetet for Ph.D.-studerende. Så, ja. Så, ja. Lille historie med lille liv. Ja, men ellers altså, jeg har jo ikke forskningstid nu. Altså, der arbejder jeg hele tiden for biblioteket, så det, jeg skriver, er mindre ting. Okay. Jeg har 2 kolleger, som har forskningstid. Det betyder, at de har en dag om ugen. 27% af deres arbejdstid kan de bruge på forskning. Og de, for eksempel i dag har de kommer simpelthen ikke en dag om ugen. Og så har jeg til gengæld forpligtelse til ligesom hele tiden at publicere. Ikke? Så det er sådan mere fritidsperson. Og til fotoprojektet, der har jeg så fået tid, altså noget tid fra biblioteket til at fordi ellers ville jeg jo ikke kunne på Rigsarkivet og forskellige andre steder. Komme i bibliotek og læse breve og sådan noget. Ja. Så. Hvornår er det projekt klar? Jeg håber, at inden for et par måneder. Jeg har arbejdet på det et stykke tid. Jeg har nok lavet de fleste sådan arkivstudier. Ja. Så nu handler det mere om at sætte det sammen. Skrive det. Og bliver det publiceret? Det er meningen, at det skal publiceres. Der er et kunsthistorisk, europæisk, internationalt kunsthistorisk tidsskrift, hvor Danmarks Kunstbibliotek er med. Og det hedder RIHA, som står for et eller andet med en masse forkortelser. Men man kan finde den her i vores base, eller via vores base. Det er første gang, jeg laver noget udelukkende på nettet. Og det ved jeg så ikke, hvordan det kommer til at virke, om der overhovedet er nogen, der kommer til at det. Ja, det er fremtiden formodentlig. Fedt. Super. Det har fået super meget information, og det har måske været lidt abstrakt
Men det har det også været for os, fordi Okay, vi skal jo lave et kunstprojekt. Ja. I øvrigt kan jeg fortælle, at i og med, at billedkunstskolerne kom med i den der PISA-ordning, hvor der også altså på uddannelsesniveau, så er der jo ret meget snak også sådan, om det der begreb kunstnerisk forskning. Mm. Men vi har noget litteratur, hvis I søger på ordet, eller på ordene kunstnerisk forskning, hvis I er interesseret i at finde ud af, hvordan, altså fra den vinkel. Ja. For det er jo noget, der diskuteres mange steder, fordi der er ikke rigtig nogen, der ved, hvad er det egentlig? Hvordan kan kunst være forskning? Så det kunne vi måske få gavn af. Okay.